Velkommen til. I denne video vil jeg vise, hvordan man tilføjer et betalingskort til ens LinkedIn annoncekonto. Man starter på LinkedIn forsiden og trykker på annoncer oppe i højre hjørne. Derfra vælger man den pågældende annoncekonto. Så går man op i højre hjørne, hvor der er et tandhjul, og vælger det punkt, der hedder faktureringscenter. I toppen af faktureringscenteret, der står jeres betalingsmetode. I det her tilfælde står der tilføj kreditkort. Og herfra tilføjer I jeres kreditkort og trykker gennemse ordre. Når I har gjort det, så har I tilføjet en betalingsmetode til jeres LinkedIn annoncekonto.